Lige nu har vi inviteret 8 sangere indenfor til 5 intensive dage. De her dage de er struktureret forskelligt, men indeholder alle dagene sangteknik, sangerfærdigheder og performance. Sangerfærdigheder er hørelærer. Du, der er tre bud. Lad os høre jeres far. Ja. Rytmik. Husk virkelig tænkte funky. Fortolkning. Nå, men det var rigtigt. Det var virkelig inderligt nu, synes jeg. Og det hele tiden den der med. Og det var ikke for lidt. Det var ikke for lidt. Og jeg var lige ved, jeg havde lyst til, at du skulle lave endnu mindre. Og til at kunne gøre alle de her kreative ting, der har vi brug for som sanger at have en rigtig, rigtig god teknik. Ja. Ja. Det træner vi over hos mig, og det gør vi ved, at jeg bruger klaveret til at give de helt rigtige skalaer, kombineret med de helt rigtige konsonanter og vokaler, til at få jeres stemmer i balance, sådan at I er fri og kreativ. Bootcampen er egentlig struktureret omkring det solistiske. Og det betyder, at vi arbejder på, at de enkelte sanger på bootcampen kommer til at arbejde med en sang, som de kan fremføre om fredagen. Man har slet ikke lyst til at stoppe. Det var helt galt. Nej, det lyder simpelthen så godt. Og ved du hvad, jeg kan høre helt vildt meget, at du lige har lavet øvelser med Nanna. Det, der skal ske nu, det er, at vi skal runde bootcampen af med en lille koncert. I tried to call the nurse again, but she's being a little bitch. I think I'll get out of here. Det mest fantastiske er, at der bliver skabt et rum, hvor det er okay at fejle. Det er okay at være. Jeg var mega frustreret, især de første 2 dage. Men jeg synes, de resultater, vi er nået frem til, der føler jeg virkelig, at mine forventninger er blevet indfriet. Jeg er kommet til at slappe endnu mere af, og jeg har fået styrket min musikalitet, så jeg er virkelig glad. Vi håber at se dig til næste Sanger Bootcamp. Hold øje med vores hjemmeside, stemmefabrikken.dk. Stemmefabrikken.